er sådan, at hvis en taxa til en ikke har gæster inde i, så har de en aftale om, at så kan en anden taxa køre op og køre ind over. Yes. Nice. Mor, jeg tror det må være sådan her, det føles at køre rundt for dig nede midt i Aarhus by. Hvad siger du? Jeg siger til min mor, at det må være sådan her, det føles at køre rundt for hende nede i Aarhus by. Nede i midtbyen. Hun får stress af sådan noget af mange biler, eller hun føler, der er... Ja? Nå, undskyld, du sidder og laver video.